mørkets ånder, hør min bøn. På denne skæbnesvangre nat beordrer jeg ondskabens kræfter at dele tidens sand og gøre mit syn klart. Hent jer far fra mørkets dybder og bring ham til mig i en fart. Nasira, min søster. Jeg har ventet på det her frygtelige sted alt for længe. Har du fundet ud af, hvad der kan få mig tilbage til Agrabah? Det har jeg i hvert fald, jer far. Ifølge en ældgammel legende findes der en opvækkelsesformular, der kan puste liv i en sjæl, der for længst er død. På grund af formularens styrke bliver de genstande, der er nødvendige for dens udførelse, forvist til ørkenens fjerneste egn. Men har jeg først hentet disse genstande, vil du blive i stand til at leve igen. Og hele verden vil ligge for vores fødder. Spar lidt på begejstringen, søster. Tag dig i agt for Aladdin og hans irriterende genie. Jeg har undervurderet dem en gang, og det kostede mig dyrt. Ta, bare rolig, jer far. Jeg har en plan, der kan skaffe os af med lampeånden og gadedrengen Aladdin en gang for alle! Hvad sker der? Hvad er det, du gør? Stop, siger jeg. Vil have mig væver? Hvad? Du godeste. Ja. Jeg tror, jeg kommer til at nyde mit ophold her. Aladdin, herre, vågn op. Kom nu, Aladdin, op med dig. Godmorgen, genie. Hvorfor råber du sådan op? Aladdin, hvordan kunne du gøre det mod mig efter alt det, jeg har gjort for dig? Sig mig, hvorfor? Var ønskerne ikke nok for dig? Genie, hvad er det, du taler om? Kom nu, Aladdin. Åbn øjnene og tag dig sammen. Du er eftersøgt. Prøv lige at se her. Det må jo være en misforståelse. En kongelig befaling fra Agrabahs nye hersker, Nasira? Det må være en misforståelse, Aladdin. Der må være gået noget galt i paladset. Nej. Du tror vel ikke, der kan være sket noget med prinsesse Jasmin og sultanen? Aladdin, du må skynde dig derhen og finde ud af det. Men vær forsigtig. Jeg har på fornemmelsen, at paladsvagterne holder udkig efter dig. Den gadedreng til Aladdin bor i den her ruin. Find ham. Ups, der var jeg vist lidt for hurtig. Det er på tide at bruge lidt magi. Pas på! Hold professor briller, drenge, for nu glider vi!
Aladdin, du har aktiveret et genie-informationssted. De er en kilde til megen viden, så du skal ikke ignorere dem. Er du klar over, at mønter er den vigtigste valuta i Agrabah? Mønter kan bruges til at udføre mange forskellige opgaver og kan være nyttige, hvis man skal købe en eller anden ting. Jeg har et godt råd til dig. Samle mønter, når du kan. Aladdin, du kan få et godt udsyn ved at trykke L1 på kontrollen. Det kan være nyttigt, hvis du vil sigte, når du kaster, eller bare vil nyde den fantastiske udsigt. Som sagt, Aladdin, røde rubiner er meget værdifulde og meget smukke. Hvis du samler 3 af dem på et niveau, kan du komme ind i min mystiske, magiske lampe og få chancen for at få en ekstra bonus! Aladdin, det her er ikke bare en almindelig mønt. Det er en genie-mønt, som giver dig chancen for at vinde uvurderlige præmier på min genie-ønskemaskine. Tro mig, knægt, det kan godt betale sig at samle lige så mange, du kan finde. For præmierne er umagen værd. Ja! Herre, du kan trække din sabel ved at trykke på trekant. Når det er trukket, kan du angribe med din sabel ved at trykke på firkant. Brug din sabel til at angribe fjender og til at smadre krukker for at afsløre skjulte skatte. Hvis du vil tage sablen væk igen, skal du trykke på trekant. Ja, du kan trække din sabel. Aladdin, vidste du, du kunne bruge R2 og L2 til at dreje kameraet? Prøv det, hvis du vil have et bedre udsyn til verden omkring dig. Hvis du trykker på dem begge to samtidig, vil kameraet blive fastlåst bagved dig. Hey, Aladdin! Hold sablen parat! Der er en vagt dernede. Tryk på cirkel for at blokere hans angreb. Aladdin, vidste du, at du kan træde på ting? Bare hop op og tryk på cirkel. Prøv det på de rotter dernede. Nogle vagter har nøgler, som du kan bruge til at åbne døre og låger. Aladdin, det her er en kontakt. Tryk på den for at få den til at virke. Vidste du, at du kan forvirre vagterne, gøre dig af med fjender og ramme mål ved at kaste æbler efter dem? Du er nødt til at lægge din sabel væk ved at trykke på trekant og så trykke på cirkelknappen. Så skal du snige dig hen til æblerne, mens sælgeren sover. Men vær meget forsigtig. Hvis han vågner og ser, at du stjæler hans æbler, tager han alle dine æbler fra dig.
Aladdin, du kan klatre i tørresnorene ved at hoppe op og gribe fat. Derefter kan du overlade resten til tyngdekraften. Aladdin, du har 45 sekunder til at samle 100 mønter. Klar, parat, start!